Hej med jer, hjertelig velkommen tilbage på kanalen, og velkommen til den her video. Jeg har lige afsluttet min første flyttevlog, og den synes jeg lige, du skal op og se her et eller andet sted. Udover det, så sidder jeg i lejlighed nu. Det her, det er min nye sådan background, når jeg arbejder. Jeg sidder med mit spisebord. Og jeg tænker lige bare sådan, at jeg igen vil tage med og vise jer meget mere i dag. Der er det mandag, og det vil sige, at jeg sådan kommer til at have min første uge i lejligheden denne her uge. Det er sådan ret vildt. Jeg har været her lørdag, hvis vi ville flyttet. Og så var jeg her søndag i går, hvor jeg havde sindssygt mange planer, så jeg har faktisk sådan ikke fået ryddet så meget op i går. Men alligevel er jeg kommet til sikker vej. Giver det mening? Jeg ville gerne have noget mere i går, men det nåede jeg simpelthen ikke. Derfor tænker jeg bare at tage med, fordi at jeg selvfølgelig skal meget mere på plads i dag og i løbet af ugen. Og så skal jeg selvfølgelig også arbejde som altid. Jeg ved faktisk ikke, om jeg nogensinde har sagt det her, og jeg ved ikke, altså sådan den gang, at jeg egentlig kun har været ansat ved Bones på, ikke på fuld tid, og det egentlig bare var et barselsvikariat, men faktisk så er jeg røget op på fuld tid nu, og er blevet fast ansat, så det vil sige, at jeg har sådan meget mere arbejde ud, og det så har jeg selvfølgelig siddet i min egen virksomhed og YouTube og alle de her andre ting, så der sker rigtig meget, men det er altså en af fordelene ved at være single, man står ikke til ansvar over for andre end sig selv, og det betyder også, at hvis jeg arbejder 14 timer på en dag, jamen ved du hvad. Så det er bare sådan, det er, og det er bare mega fedt, og jeg kan bare mærke sådan, det er bare rart, fordi jeg stresser ikke over det her med, at jeg sådan skal hjem til hinanden eller et eller andet. Man må se på de positive ting ved at være blevet single, og det var lige en af dem. Vi skal til døren, fordi at, jeg skal ned og hente et Morten nede ved UC. Og jeg var sådan lidt i tvivl, om jeg vil fortælle jer om historien her, men det tænker jeg at gøre, bare fordi at det må være en af udfordringerne ved at flytte til at finde ud af en hel masse, og det skal man selvfølgelig også med internet. Jeg var vant til, at det bare fungerede i lejligheden, og da jeg så pludselig skulle flytte, så gik det op for mig, fuck, hvad hvis man skal have afmeldt det her 3 måneder før? Så jeg skyndte mig at ringe til UC og høre, om de kunne bytte rundt på noget, sådan så jeg flyttede det med herover, agtigt hvordan det fungerede, og de var mega søde til hjælp. De fik afbestilt det, jeg havde i lejligheden, og fik oprettet et nyt her, og det var bare mega sødt. Faktisk så fortalte jeg også, at jeg laver YouTube, så jeg ligesom skulle have noget internet, der virkede perfekt, og der måtte ikke sådan, ja, det skulle ikke være langsomt, for det var egentlig det, han tilbød mig først. Og det kunne han selvfølgelig godt se, så udover det, jeg sådan normalt ville kunne få med 200 download, hvilket er rigtig meget, hvilket er mega fedt, så kunne jeg så få 20 i upload. Og det er ikke særlig meget. Det vil sige, at det ville komme til at tage mig 3-4 timer at uploade en video. Og det magter jeg bare ikke. Så han fik mig opgraderet til, at jeg får 200 download, 200 i upload. Det vil sige, at jeg kommer til at uploade videoer på ja, 20-30 minutter. Og det er ligesom det skal være. Så det var mega, mega fedt, der var styr på det. De sendte pakken afsted, og det var egentlig om fredagen det her, om tirsdagen får jeg altså ind og tjekke, hvor lang den her pakke den er. Og det ligner, at den ikke er sendt afsted endnu. Jeg tænkte, nå ja, de kan stadig nå det nu. Jeg skal jo egentlig først bruge det fra lørdag, så selvom jeg egentlig har betalt for torsdag, så går det nok. Onsdag får jeg så pludselig en besked om, at de har været her i lejligheden for at aflevere den der boks der, men jeg var ikke hjemme. Og selvfølgelig var jeg ikke hjemme, for jeg flyttede nu. Det havde jeg ligesom også sagt, så det var jeg sådan lidt irriteret over. Så jeg skyndte mig at ringe til mig og var sådan, hvad denne her, endnu den på vej tilbage, hvad gør jeg? Og hun ville skynde sig at hjælpe med at få den sendt afsted igen og få den sendt til pakkeshop. Det er også normalt det. PostNord gør, at de sender den til pakkeshop, men det havde de åbenbart ikke gjort i det her tilfælde. Whatever, hun ville i hvert fald gøre, hvad hun kunne for ligesom at hjælpe mig, og det var mega fedt. Så har jeg så ikke hørt noget siden, og jeg havde lidt håbet på, at den ville nå komme fredag, fordi jeg skulle ligesom flytte lørdag, og selvom at man godt kan klare sig uden internet, så er der bare nogle ting, sådan, der bliver mere og mere sådan internetificeret. Det vil sige, at mit fjernsyn, som jeg lige har købt, mit helt nye fjernsyn, det kan ikke installeres, fordi at det skal bruge internet for at blive installeret. Mine lamper er Philips Hue, det vil sige, at de skal bruge internet for at kan koble på til at starte med. Egentlig bare generelt koble på, for at sådan kan ændre lysstyrke og farve og alt det her. Det vil sige, at lige nu kan jeg bare på fuld skrue, når lampen er tændt, og det er sådan lidt irriterende. Udover det, så arbejder jeg også hjemmefra, så jeg skal bruge internet, så jeg kan ikke sådan rigtig være uden. Men selvfølgelig har jeg brugt min egen telefon til internetdele, og det er gået fint, så det er ikke det, men der er bare lige nogle ting, hvor man sådan mangler internet. Og fun fact, så i går der lidt min telefon tør på strøm, og jeg kunne huske min pinkode, så jeg måtte ned på gaden og finde offentlig wifi for at logge på og finde min pinkode. Jeg nåede lige 2 minutter og tænke, hvad gør jeg? Jeg kan jo ikke komme i kontakt med nogen, jeg kan ikke logge på noget internet. Altså, jeg røg tilbage til stenalderen i 2 minutter, og så gik det op for mig. Der ligger en lavkage huset lige hernede. Du går lige ned og ser, om de ikke har internet. Og det lykkedes mig så. Men tilbage til historien, så kontaktede jeg så UC i dag, fordi jeg kunne se, at der stod pakken stadig ikke var sendt afsted. Og det er sådan, nu gider jeg snart ikke vente mere. Jeg ringede til ham i dag, og han var sådan, jamen han kunne godt se, at den var skulle være sendt afsted. Eller i hvert fald var bestilt, men der var ikke noget tracking nummer, så der nok skete en fejl. Og jeg var sådan, are you kidding me? Så han henviste mig til, at jeg ville gå ned i butikken og hente den. Og jeg var sådan, hvorfor kunne jeg ikke have hentet den i butikken fra starten af? Hvorfor skal jeg forsøge tredje gang og så hente den i butikken? Ja, så nu
skal jeg altså ned og hente det der internet. Det status, det kom til at tage 6 minutter at sælge det. Så ja, nu må jeg nok hellere til at komme ud af døren, og så skal vi se, om jeg kan finde ud af at installere det der internet senere, fordi det er nok mit næste problem. Men må ikke der er en guide, en YouTube-video, et eller andet. Så nu vil jeg i hvert fald smutte ud af døren og hente det der, og så ses vi bare, når jeg er tilbage igen. Så kom jeg hjem fra UC, og ja, det er faktisk lige et stykke tid siden, men der var lige et par opgaver klar. Så boksen den er her, og så gik jeg faktisk lige forbi den lokale blomsterhandler nede på strædet også, og fik købt nogle blomster, som jeg tænker, jeg lige skal have sat i en vase, og så over i vinduet. Det tror jeg kunne være sindssygt blot. Det trænger sådan lige til at få sådan ekstra pif, der er noget frisk. Men min tanke er faktisk, nu vil jeg lige få sat denne her boks op. Wish me luck, fordi at så kan jeg komme i gang med sådan for alvor for arbejdet, for redigeret video og sådan noget. Men det kræver lidt, at jeg har noget ordentligt internet. Så lykkedes det mig endelig at få internettet op at køre. Jeg siger endelig, jeg ved ikke hvorfor jeg siger endelig, fordi det tog virkelig ikke særlig lang tid, og det var virkelig heller ikke særlig svært. Det er nok noget af det nemmeste, jeg længe har gjort. Jeg skulle faktisk bare følge vejledningen, og ja, så virkede det helt perfekt. Så der var ingenting der overhovedet. Jeg har lige fået ordnet mit fjernsyn faktisk, installeret det 100%, så det virker. Fået min computer på, fået min anden computer på, fået min telefon på. Så nu mangler faktisk bare lyset, så er det i hvert fald op at køre. I hvert fald så fik jeg styr på alt internettet, og nu tænker jeg lige, at jeg vil lave noget frokost. Hvis I så i min sidste video, så havde jeg hentet sådan to go fra lavkagehuset, og jeg tænker egentlig, at jeg vil lave en sandwich, så jeg løber lige i Føtex og henter noget, sådan jeg kan lave sådan en laksemus eller andet på den der sandwich. Det lyder sygt lækkert. Så det er planen nu, så ses vi bare senere. Så kom jeg hjem igen, og tænker jeg faktisk lige vil vise jer, hvad jeg fik købt. Lad mig lige pointere, at sådan her er jeg bestemt ikke altid. Det behøver jeg ikke at få mig til at lyde sundere, end jeg er. Først jeg købte, det var noget salat, blokker, så købte jeg lige noget frugt, en banan, en pære og et æble, kompres, laktosefri, fordi jeg jo ikke kan tåle andet, noget varmrød laks, så købte jeg sådan nogle danske løgspirer, pasta, og så købte jeg sådan en Aquador sparkling hyldeblomst. Så det var det, jeg fik købt. Og nu tænker jeg lige, at de her blomster nok trænger til at komme i noget vand, så det må jeg nok heller lige få gjort i hvert fald. Så blev den ligesom også færdig. Jeg tænker, den så pænt kan stå lige her. Eller faktisk så tror jeg, den skal stå lige her. Det tror jeg. Sådan lige midt på, på stuebordet. Så fik jeg altså lavet frokost. Det ser sådan her ud, og jeg glæder mig så meget til at smage det. Jeg kunne lige smage på den der laksemus, og den smager virkelig, virkelig godt. Men nu vil jeg spise det her, og så se noget fjernsyn på mit. Nu er det lige blevet lidt senere, og normalt så vil jeg virkelig ikke sætte mig her og åbne en pakke. Men jeg har lige været nede og hente en pakke, og det eneste sted, der er lys, det er lige her. Så det bliver lige ved spisebordet. Jeg åbner en pakke mere. Ja, jeg har lige taget en kop kaffe, og så har jeg lige taget mig en skål blåbær, og nu lyder jeg sådan super sund. Jeg glemte så også lige at filme, at jeg spiste en halv fast lounge på det tidligere. Nu har jeg lige taget nu, og så tænker jeg lige vil hyppe med at åbne en pakke. Jeg har nemlig hentet en pakke fra H&M, som jeg har bestilt, og tænker også lige hurtigt sådan vil komme ind på det her med det økonomiske, fordi det kan godt komme til at se ud som om nu, at jeg sådan går ud og bruger rigtig mange penge, og jeg får ting hjem hele tiden og sådan noget, og det gør jeg også, og jeg bruger også mange penge lige nu. Men jeg vil også sige det sådan, at når man flytter, så er det bare en dyr fornøjelse, og jeg er sådan lidt typen, der gerne vil have tingene færdigt hurtigt, og det ved jeg godt, jeg ikke kan lige nu, fordi der er mange ting, jeg sådan ikke lige ved, hvad jeg gerne vil have endnu. Og det skal ikke være altså jeg skal ikke undskylde for, hvorfor jeg køber ting, fordi jeg køber ting, fordi jeg godt kan lide at købe ting, og jeg har styrt min økonomi, så det er bestemt ikke sådan, at jeg sætter mig selv i gæld. Men det er klart, at det er en dyr fornøjelse at flytte, og derfor vil jeg også komme til at se måske endnu flere pakker på videoen, end i normalt ser. Normalt køber jeg også okay mange ting, men jeg vil også bare lige pointere, at jeg har altså et fuldtidsjob, så det er altså sådan. Ja, det er det, der betaler for alt det, jeg køber. Jeg er altså alene, og jeg har altså ikke så mange sådan forpligtelser, så jeg har også bare lidt flere penge at gøre. Jeg har i hvert fald hentet den her pakke, og tænkte jeg bare lige åbne den mere. Der er sådan lidt forskellige ting. Noget til badeværelset, noget bare sådan hygge, noget jeg ikke ved om er pænt, men som jeg har købt. Og så var der altså bare en kasse her med alt godt fra H&M, og jeg tænker lidt, at jeg lige vil starte med det første, som er det her. Så faktisk er det, jeg sådan har ventet allermest på at komme hjem. Og hvis I har set min tidligere vlog, så ved I, at jeg har købt sådan en stige ud på badeværelset, fordi der ikke er noget opbevaring. Og til den her stige, der tænker jeg, der skulle være nogle kurve, så jeg ligesom kunne sætte sådan en beautyprodukt og sådan noget i. Og det er altså de her kurve, jeg har købt, og jeg tror faktisk, de har den perfekte størrelse. Det er sådan lidt svært at vurdere nogle gange, men det er sådan en helt almindelig sort kurve, og så har den sådan en hank her, og så er planen faktisk, at de skal hænge ude på den her stige, hvor jeg ligesom kan få mine
ting og sager her i. Jeg tænker, at jeg lige sætter billedet ind af her, og så kan jeg se, hvad jeg mener i hvert fald. Det næste, jeg har købt, det er betræk til en hovedpude, eller bare til en pude. Men jeg synes i hvert fald, at det her sådan, mønster er vildt fedt. Den ser sådan her ud, og jeg får sådan bare, det kunne være mega nice. Og i sofaen, jeg har kun sådan en tørret hønder, så jeg tænkte sådan, eller puder, så jeg tænkte, det kunne meget fedt at få noget andet. Så det må jeg lige sådan prøve at se, om det ser godt ud. Jeg kan næsten ikke engang huske, at jeg bestilte, og så langt, så det var overhovedet ikke siden. Jeg har virkelig også haft meget at se til. Det her, det er en fyrfadsstage, som jeg faktisk så med min indhavde. Og som jeg bare synes er så flot. Det er sådan denne her farve, og den passer bare så godt ind i sådan denne her vibe, der er i lejligheden. Det her, det er altså bare en ekstra kop. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt i en tidligere video, men jeg havde to af de her kopper fra H&M, som jeg er sindssygt glad for. Og den ene, den røg sig på gulvet i den gamle lejlighed og splintrede i 1000 stykker. Så jeg har købt en ny, fordi jeg har sådan lidt en ting med, at jeg gerne vil have to kopper af sådan alle mine kaffekopper. Er det mærkeligt? Den er. Men jeg skulle i hvert fald have den anden, nu hvor de stadig havde den på lær. Jeg elsker duftlys. Yes, det var der. Og den er selvfølgelig i samme farve. Okay, den fik jeg så i munden. Som denne her, så tænkte jeg sådan, det kunne være sindssygt hyggeligt at have ved siden af hinanden. Den er i noget i sandalwood. Det er så godt. Det er ligesom også mening, ikke? Så denne her, sammen med denne her. Jeg skal lige finde ud af, hvor de skal stå henne. Og til det sidste, jeg har købt, det er to ens ting, men jeg kan se, at de kommer at være for sig. Og det er en marmorknage. Det er til at hænge viskestykker og sådan noget på i køkkenet. Jeg har to i sort, men jeg er sådan, ja, kunne godt lide de her marmor. Jeg er sådan lidt inde i det her marmor lige for tiden. Så det var altså sådan lige det, jeg har fået købt i H&M. Det ja, er både need to have og nice to have. Det her var sygt meget need to have. Resten var vist bare nice to have. Men det må man også gerne, når man flytter. Så det var egentlig bare sådan det, jeg ville tjekke ind og sige. Nu vil jeg nyde min kaffe, og så har jeg faktisk noget mere arbejde for, men jeg tror, jeg skal til at prøve at redigere en video. Fordi at min lillebror har lånt min computer, jeg normalt redigerer video på. Så jeg skal lige sådan finde ud af, om jeg kan finde ud af at gøre det på min iMac, hvor programmet også ligger. Men jeg har ikke lige prøvet det nu, så det må jeg lige se. Så det er i hvert fald planen, jeg skal nok gøre det nu, tror jeg. Sådan så jeg kan få redigeret flere videoer til jer. Og ja, så er det vist bare lige det for nu. Det er nu blevet onsdag, og jeg er sådan kommet lidt videre her i lejligheden. Nu kan I selvfølgelig se mere af lejligheden bag mig, men i går skete der ikke så meget, udover at jeg fik flyttet nogle kasser i kælderen, og det var sådan egentlig det, udover det, så brugte jeg dagen på arbejde og slap af, for jeg kunne mærke sådan, puha, den her uge har jeg lige behov for sådan lige at koble lidt ned. Men i dag har til gengæld stået på utrolig mange praktiske ting. Udover når man selvfølgelig flytter, at man skal flytte i lejligheden og alle de her praktiske ting, så er der også rigtig mange andre ting, som man sådan skal have styr på. Og jeg har prøvet sådan lige at samle det hele her på min notesblok, fordi jeg tænkte sådan, at hvis nu, at I flytter for første gang, eller I flytter fra en kæreste. For eksempel dengang, at jeg flyttede hjemmefra første gang, der flyttede jeg sammen med min kæreste, eller min ekskæreste. Og mange ting havde han jo prøvet før, fordi han havde boet ude før. Det havde jeg ikke. Så der var nogle ting, som sådan, han havde styr på, og nogle ting, vi skulle have styr på, og nogle ting, vi havde sammen, og det ene og det andet. Nu er det 2 år siden, og nu sidder jeg altså i det en gang til, og skal sådan have styr på det. Nogle ting skal jeg altså selv have styr på nu. Så jeg har sådan prøvet at ramme sammen her, hvad jeg har prøvet at få styr på i dag, og sådan løbende nogle ting har jeg fået styr på for et par dage siden, men i dag prøvede jeg sådan virkelig at samle det op og være sådan, okay, nu skal du lige have styr på alt det her, fordi der er bare ting, man skal, når man bliver voksen, og det kan man ikke bare sådan lade være, det koster penge. Det er sådan som forsikringer eller sådan noget. Men nu tror jeg faktisk, at jeg vil til at ud og gå en tur. Og så vil jeg ned i min lokale blomsterhandler og se, om de har fundet ud af noget med den plante, som jeg gerne vil have sådan lige herovre. Og se, om jeg lige kan få fat i nogle andre planter, for jeg har sådan lige fundet et par spots her, hvor jeg gerne lige vil have en grøn blomsterstue. Så kom jeg altså hjem efter, ja, lige et par timer senere, men jeg har fået hentet de der planter der. Og så har jeg fået handlet og hentet nogle andre pakker, så jeg tænker lige hurtigt sådan, vil pakke det op med. Jeg beklager på forhånd, den her video, den er sådan en lille smule lang, men jeg tænker, at I gerne lige vil have det her med, så det får jeg altså lige. Men til planterne, jeg har købt. Det første, jeg har købt, er denne her sådan monsterplante, aka bloggerplante. Det næste, jeg har købt, det er denne her plante, som jeg faktisk lige kan vise, jeg skal stå lige her, hvor I står. Og den skal være lige der. Det er måske lidt svært at se sådan der. Ish, ja. Jeg kan lige sætte billederne af i dagslys her, hvor den ser ud. Så fik jeg lige købt en potte til den store plante. Og sådan en plante her, som skal stå herude. Skal vi se. Ude på badeværelset. Denne her skal stå heroppe, så den kan ikke lige være der. Og så er tanken faktisk, at den skal stå sådan her-ish. Ja, bare lige for sådan at skabe lidt et grønt miljø herude.
så er planen faktisk, at denne her skal stå lige her. Nå, men nu har jeg i hvert fald fået planterne sat op, og så tænker jeg faktisk, at lige vil vise jer, hvad jeg også har fået handlet. Fordi jeg kan sindssygt godt selv lige sådan at se, hvad folk handler, bare sådan for at få lidt inspiration. Så jeg tænkte sådan, ja, måske jeg skulle lige sige det, I don't know, men nu får jeg det i hvert fald lige hurtigt. Og så afslutter vi den her video bagefter. Men jeg var lige hurtigt i Kvickly, hvor jeg købte min Albro Barista sojadrik, som er til kaffen. Så købte jeg den her Dark Chocolate Almond, som er sådan en kakao bar på soja. Og to proteinbar, den ene er sådan noget organic, get raw, og den anden er det her ration, et eller andet. Og så var jeg også lige i Føtex, hvor jeg købte sådan nogle tortellini med ricotta og spinat. Jeg købte nogle svampe, tomater, peanut butter, sådan noget pasta, ostesovs, toast, hyldeblomstsaft, laktosefri smørost, juice, kylling bacon salat og dadler. Det var altså alt, hvad jeg lige fik købt. Det var meget, meget hurtigt, men så kunne I lige hurtigt se, hvad jeg prøver i mit køleskab i dag. Jeg vil egentlig bare afslutte videoen her og sige tusind tak, fordi I set med. Der kommer fortsat mega mange søde beskeder ind, og jeg bliver simpelthen så glad over det, og der er flere af jer, der følger med på Instagram. Igen, husk at følge med på Instagram. I kan lige sådan se, hvad jeg hedder hernede. Så tusind tak for det. Men tusind tak, fordi I har set med. Husk at like videoen, husk at smide en kommentar, hvis der er noget andet, I gerne vil se, og husk at subscribe til kanalen, så I altid kan følge med, når der kommer en ny video ud. Vi ses i hvert fald bare i min næste video.